Godt, Brigitte. Mennesker spiser, og du lader som om, du spiser. Jeg vil være pæk. De sover. Lad som om, du sover. Menneskene sover og spiser. Menneskene kan ikke gå igennem døre og vægge, og det kan du heller ikke. Nej, pappa. Det er vigtigt, Regitze. Ellers så fatter de mistanke. Du er nødt til at overholde alle menneskereglerne. Ja, pappa. Og når du tager smykket af, så bliver det til spøgelse igen. Og usynlig for mennesket. Ja, pappa. Er der meget, man skal huske, når man er menneske? Du er nødt til at lære udenad. Ellers så fatter de mistanke. Kom, vis mig, hvordan du bliver træt. Åh, hvor er jeg træt. Jeg gaber. Og du bliver et perfekt og uimodståeligt menneske, Regitze Mus. Helt perfekt. Tak, perfekt. Hvad er det? Det er rødme. Rødme? Ja, det er en kemisk reaktion, der sker for mennesker i visse tilfælde. Er det farligt? Det føles farligt. Nej. Du kan ikke overophede, bare du ikke tager dig af følelserne. Det er følelserne, der er de farligste. Følelserne? Ja, gør nu bare som jeg siger, Regitze, så skal det nok gå alt sammen. Kom, hvad er det, du skal? Jeg skal vinde her Nicolas' tillid, så han kan finde stenen til papæ. Du er et perfekt barn. Ganske og aldeles perfekt. Tak, papæ.